Hej. Den her video den handler om, at du har en hjemmeside. Det kunne fx være den her, gamercomputer.dk, som ikke er i luften lige nu, men som jeg bruger som eksempel i denne video. Du har en hjemmeside, og du vil selvfølgelig gøre alt, hvad du kan for at komme til at ranke ud i Google. For at få mest muligt ud af det, så med det samme du har en hjemmeside, så skal du have oprettet det, man siger, altså en Google Search Console konto. Det er en konto ved Google, som fortæller dig, at alle dem, der kommer ud fra Google her, som søger og som lander på din hjemmeside, så får du simpelthen at vide, hvad er det, de har fundet din hjemmeside på. For eksempel har de søgt på billig gamercomputer, og så har de landet på din side. Jeg har et eksempel her, det er en af mine sider, som jeg har haft siden 2004. Google Search Console værktøj, det kan du gå 16 måneder tilbage, det vil sige, det kan vise dig data, hvad der er sket på din hjemmeside, og hvad folk har fundet den på for de sidste 16 måneder. Det er virkelig guld værd, det kan jeg godt fortælle jer. For eksempel så har jeg en side her, det her nødgenerator. Den kan I se. Den har fået næsten 15.000 klik, og den er blevet vist cirka 165.000 gange, eller den har i hvert fald været med i Googles indeks. Google de viser jo de første 100 resultater, 10 resultater på hver side, ikke? Så hvis man nu går ind på den side, så kan jeg simpelthen se, jamen hvad er det folk har søgt på. Altså der har været der over 2.000 klik direkte på nødgenerator. Jeg ved faktisk ikke, om jeg stadig ranker, men det er så også lige meget, det er ikke det filmen handler om her. Og nødgenerator til hus, der har også haft. Det man kan bruge det til, det er, at man kan gå ind 24 timer, 7 dage, 28, gå ind og se, jamen hvad er det helt præcis folk finder din hjemmeside på. Og man kan sige, jamen så kan man jo optimere ved at bruge nogle af alle de her søgefraser, hvis de ikke indgår på ens hjemmeside forvejen. Så selvom man måske ranker derud, men man får måske ikke klik, jamen, så kan man så bruge det til at optimere. Så det er simpelthen guld, og det er simpelthen gratis. Så hvis du ikke har det her, og du har en hjemmeside, så se og få det oprettet. Det skal man simpelthen. Og den her film, der viser jeg kort, hvordan man opretter det. Men det kan gøres eller være på flere forskellige måder, afhængig af hvilken webhotel. Altså hvad er det for et side, man har at placere sine hjemmesidefiler på. Og derfor kan det se lidt anderledes ud, men det er sådan nogle grundtrin, jeg laver her. Og så må vi se, om du ikke kan finde ud af det også. For det handler om, at når man opretter den her side, så der, hvor man har sin hjemmeside, i rodfilerne, altså der på selve alle hjemmesidefilerne, de er placeret, der skal man lægge en lille Google-fil, som fortæller Google, at det er dig, der er ejeren af den her hjemmeside. Så hvis du har adgang til at kunne lægge en lille fil her, så ved Google, jamen så har du i hvert fald adgang til den her hjemmeside, og højst sandsynligt, så er det dig, der er ejeren. Og på den måde kan man så få adgang. Så en hjemmeside, så kom i gang, og det gør du ved at gå ind i Google her. Så skriver du bare login, og så skrive Google Search, så kommer den måske frem ligesom her, ellers må man skrive det hele. Og den første side, der kommer frem herop, den logger man ind på. Så trykker jeg her, sign in to continue to Google Search Console. Og her der skal vi selvfølgelig ikke logge ind, for vi har ikke en konto, så vi skal oprette konto. Og så spørger den, om det er til personlig brug, til mit barn, og det er til arbejds- og virksomhed. Og det er jo ikke sikkert din af det, men det er den her. Så kan man så få Google Workspace. Det er ikke noget, jeg har prøvet noget af, så den vi går efter, det er den her nede. Få en Gmail, og det skal man ikke nødvendigvis. Jeg gør altid det, at på mit hjemmeside, der går jeg ind på webhotel, og så laver jeg en e-mailsadresse med kontaktsnabelag, og så gamercomputer.dk. Så er det den e-mail, jeg bruger. Men det bestemmer man jo selv, men under alle omstændigheder, så trykker man her, og så jeg er Kim, og så trykker vi Hansen her, trykker næste, og der laver vi bare noget random her, og vi siger 1973 her, og vi siger mand. Nej, ved du, vi kan også tage min fødselsdag her. Det er ikke så hemmeligt jo. 14. november 1973, det er mig. Så kører vi videre her. Og så kan man vælge at bruge en Gmail her. Men vi bruger min almindelige her, der er tilknyttet min hjemmeside. Og så kører man videre. Og så i hjemmeside eller mailadresse, der siger vi, at den er kontakt /gamercomputer.dk.
Og så står der her, at man skal angive den kode, som er blevet sendt til ens e-mailadresse, så den skal man selvfølgelig have sat op på forhånd. Nu tager jeg lige min telefon her, hvor jeg også forhåbentlig har fået. Den er der, ja. Og der har jeg fået en kode, og den her 581 988. Så trykker jeg på næste. Så skal jeg angive en adgangskode, og den skal jeg gentage. Så vi laver så en, og der er det selvfølgelig vigtigst, at man kan huske, hvad det er, man skriver. Og man kan også trykke adgangskoden, så er man lige sikker på, at det, man har skrevet, er korrekt. Så skal man tilføje et telefonnummer også, og det vil jeg råde til, at man gør. Og så siger jeg næste her. Kim Hansen, der er en telefonnummer, yes, den er næste, den er god nok. Hvad står der her? Dine valg med, hvordan det bruges til skræddersy, fortsæt dine valg, fortsæt i. Jeg tager den i 4, hvad det så endelig betyder, nu må vi se her. Vælg om du vil gemme web og gemme indtil jeg sletter manuelt. Ja, gemme de ved at få en hver person tilpasset. Ja, det er sådan lidt, hvad man er til. Det er jo med alt det data og lignende der. Ja, ikke så forskrækket for alle sådan nogle ting. Og ja, men man kan tage den her, så gemmer den ikke noget. Og man kan selvfølgelig lige læse lidt mere, hvad det hele handler om. Og gem ikke historik på min konto, og det kan man gå ind og ændre alt det her senere. Og man skal vise nogle annoncer eller andet slags, så jeg tager bare den her ned, ikke da. Og så skal man lige markere alt det her, og så næste. Og dak, og bekræft. Og så går vi ned og accepterer. Så nu skriver den, at min Google-konto den er blevet oprettet. Og nu kan jeg konfigurere oplysninger om min virksomhed, og jeg skriver ikke nu. Og så er jeg faktisk inde på min ejendom her, hvor der ikke er noget, og så skal jeg tilføje en ejendom. Og den måde jeg vil tilføje det på, det er den her over. Og det er fordi, at jeg vil have tilføjet en fil, som jeg kan uploade til roden på mit webhotel, og på den måde fortælle Google, at jeg ejer den her side. Så jeg trykker på feltet her. Og så er det jo så min side her, som jeg skal skrive der, ikke? Og vi siger næste. Så nu går den ind og ser, om den kan finde den her fil, som den ikke har kunnet endnu. Og den skal jeg så downloade. Nu downloader jeg den fil her. Den lægger jeg her på mit skrivebord i en mappe, jeg har kaldt Google Search Console. Og den her Google eller andet hallo der, den lægger jeg der. Det så handler om nu, det er, at nu skal jeg ind på mit webhotel. Og det jeg bruger, det er det her webhotel. Det er så forskelligt. Og herinde der har jeg noget, der her cPanel. Og man kan også logge på via en FTP. Man har måske fået tildelt nogle FTP-oplysninger fra sit webhotel, da man startede. Og der kan man også logge ind og få adgang til roden af ens hjemmeside. Men jeg går ind via cPanel her. Og der er alle mulige adgang herinde, og der leder jeg efter den der her filhåndtering. Og når jeg kommer ind i filhåndtering, så kommer man herind, hvor der er noget, der her public. Og det er der, med roden af ens hjemmeside er. Men fordi jeg har flere hjemmesider på mit webhotel, så har jeg flere mapper at vælge mellem. Så jeg har en mappe her, der er direkte gamercomputer. Så det er roden til mit webhotel, der ligger her, og der skal jeg have den Google-fil op. Og der kan jeg trykke på den her, der her overføre. Og så er jeg inde på skrivebordet, så finder jeg mappen her. Der. Og den smider jeg op. Den skulle gerne være smidt op nu. Og den ligger her. Så det jeg skal nu, det er, at jeg skulle tilbage hertil. Og så skal jeg trykke på den her. Så kigger den. Og hvis den finder den fil, så fortæller jeg Google, jeg har adgang til roden på den her hjemmeside. Jeg er med stor sandsynlighed ejeren af den her hjemmeside. Og så kan jeg vælge her at trykke gå til ejendom.
så kommer den lige pludselig her. Gamercomputer. Og der er selvfølgelig ikke nogen data nu, for den er lige sat i brug, ikke? Men så går der, ja det ved jeg ikke, der kan gå nogle timer, højst sandsynligt et døgn eller mere, så begynder dataene stille og roligt at komme ind. Hvis den er helt ny i din hjemmeside, det man kan gøre, det kan være, at du har flere sider med hej, der er en hej i verden og sådan noget, ikke? Hvis du har flere sider, altså det man lige kan gøre for at sikre, jamen er din side egentlig i Google, så kan man lige skrive site her og kolon, og min side er ikke i Google, og det er fordi jeg ikke har åbnet den. Men når du laver den her, så skulle alle de sider du har på din hjemmeside, de skulle gerne blive vist ned af her. For eksempel, der kan man se, hvis man tager den anden side, jeg har vist, IT Hansen, så kommer de her alle siderne, ikke? Jeg kan se, der er mange. Så jeg tror faktisk, hvad har vi her? Ja, der bliver vist mange. Jeg har over 200 sider, tror jeg. Men der kan man lige se det på den måde, det er, ikke? Og hvis man for eksempel ikke har fået den i indeks, så kan man lige gå ind her, sådan her, og så sige undersøgelse af webadresse, bang, og så trykke den der. Den kan ikke lave en indeksering af min side. Så trykker man på den her anmoder om indeksering, og det kan jeg ikke lige nu, for det er, jeg har lukket af for, at Google kan lave, for min side skal ikke ud og lægge, for der er ikke noget på den, den er ikke færdig. Men for eksempel hvis man også har lavet en ny side, for eksempel Gamercomputer, så laver jeg måske en side det her Gamercomputer fra Elgiganten eller whatever det nu er. Så når jeg har lavet denne og den er færdig og sådan noget, så kan jeg tage adressen herop, lige markere adressen, og så gå ind i Google Search Console, og så sige, at den skal undersøge den, og så bede den om at anmode om indeksering, så kommer den lynhurtigt ud i Google. Altså, og det samme, hvis du har en side, og du laver store forandringer, noget du gerne vil have, at Google skal se hurtigt, jamen igen, så går du herind, og ellers så kan du ellers gå herind og se alle mulige ting. Der er den her Core Web, hvor de går ind og kigger på, om din side er i orden, og så vil den fortælle dig, hvis der er problemer. Og sådan er der alle mulige ting, man kan herinde, og du kan også se, hvilken links, altså den har så heller ikke nogen links, den her, men der er forskellige informationer, som den her side, den giver dig. Og det er også herinde, du kan se, altså hvis der simpelthen er noget i vejen med din side, så kan du simpelthen se det herinde. Så det er guld. Altså den her side i Google Search Console, det skal man have lavet til sin hjemmeside. Og hvis man ikke har gjort det og har en hjemmeside, så kan det kun gå for langsomt. Så se at komme i gang, hvis du ikke har den, få lavet en Google Search Console. Ja tak, det var det.